Hjertelig velkommen til Hestetold afsnit 2, og i dag er det en speciel dag. Vi har en af Danmarks bedste travkuske i studiet, ligesom sidste gang havde vi Jeppe Juhl. Men nu har vi taget fat i René Kjær, som har vundet Danmarks mester. Hvor mange gange? Tre gange er det blevet til. Tre gange? Ja, det er jo helt imponerende. Ja, det ved ikke om det er imponerende, men jeg har også fået lov til at være med mange gange, men det er jo det man kan sige lige præcis det, at måske er min forårsag, det er jo at være god til at måske sætte mig op bag heste, som jeg ikke rigtig har kendskab til, og så få det bedst muligt ud af det. Så når man har lidt det i sig, så er det klart, at man skal have en lille polet bedre sparet end de andre, når vi starter sådan noget det om år. Men nu snakker vi om, at du har vundet Danmarksmesterskab tre gange, men du er travtræner på Fyn, men du kommer jo ikke rigtig på Fyn, gør du? Nej, altså jeg har jo lidt af et nomadeliv, har jeg gerne sagt. Jeg har boet 20 forskellige steder faktisk. Adresser. Min mor rejste jo meget rundt. Hun var lystig til at smutte rundt i landet. Jeg er født i Holstebro og har været nede rundt Nakskov og hele Sjælland og et par steder i Jylland. Og så er jeg sluttelig, håber jeg, på Fyn, hvor vi nu har boet i snart 10-12 år. Men set ud fra travmæssigt, så har jeg jo været falstertræner i rigtig mange år. Og blev headhunted til Fyn for 10 år siden af daværende Leif Hansen Danbeton, som havde keyboard-erfaring, som pludselig skulle bruge en træner og kusk til sin virksomhed, og så fik vi lavet en god aftale, så der kom jeg til Fyn. Okay, så det er jo kun de danske travbaner, du har rejst rundt på, åbenbart også hele landet privat. Ja, det har det været. Det har virkelig været. Jeg har fået set noget i mit liv, i hvert fald indlands. Udenlands er det ikke blevet så meget, men jeg har boet forskellige steder, og det har der både været på godt og ondt. Sådan er det jo altså, men nu har jeg da fået et fast holdpunkt i mit liv, og det er heste. Men nu ser vi Jeppe Juhl, nu ser du udlandet. Jeppe Juhl, Flemming, mange flere kører meget i udlandet, men vi ser jo ikke dig ret ofte i udlandet. Hvordan kan det være? Jamen det har jeg jo holdt fast i rigtig længe, og i mange år. Jeg har også udtalt mig om det tidligere. Altså, jeg er fra dansk travsport, og det er jeg 110%. Men jeg er jo heller ikke blind, og jeg er også nødt til at være lidt med og tage blandt andet til jeres ro nu her på tirsdag for at køre en 2-3 stykker. Vi er jo lidt afhængige også af at få nogle penge i kassen, men jeg sprudler for dansk travsport og vil dansk travsport rigtig meget, og håber på, at mine gode heste, jeg har i stallen, det er ikke så mange, men dem jeg har, at de skal helst vises frem i danske... hvad skal vi sige, på danske løbsdage og sådan noget der, for ligesom at gøre noget godt for vores sport. Men nu siger du jo, at du er travtræner på Fyn. I har jo fået noget, der hedder, hvad er det hedder? Det hedder Fynbohesten, som vi lige har startet op. Der kom en aldrende mand ud til mig en dag og fik en kop kaffe og ville snakke lidt, som hedder Christian V. Far til blandt andet René Jensen, som jo er sportschef på Halmstad Travet. Og sagde, at hvorfor kan vi ikke prøve at lave den idé her, med som de har i Sverige. De kører jo blandt andet, jeg kan ikke huske, hvad stallen hedder, men de har det op ved Hultmann, hvor at vi har det, de har sådan en periode på et år, hvor de har en hest, og så bliver hesten solgt på auktion igen. Og det var noget, der tiltalte mig lidt af noget hurtigt, noget vi kunne gå i gang med, og som vi kunne se en ende på, og som jeg mener, at det allervigtigste for nye folk i sporten, det er, at de skal kunne se en ende på det her. Sådan er man med alle ting, når man ikke kender til det, så vil man i hvert fald vide, at man kan komme ud af det igen. Og det er ligesom det projekt, det er båret op omkring det her ved Fynbohesten, at vi har 200 anparter, der skal sælges, hvor man giver 1000 kroner for en anpart, og så er man med på en hest et helt år, non-profit. Der kommer ikke yderligere udgifter til det, og alt hvad hesten tjener, og alt hvad hesten bliver solgt for på auktioner, der er gået det her år, det går lige lidt tilbage til anpartshaverne igen. Så jeg synes selv, det er et ret spændende projekt. Nu siger du, I har 200 anparter. Har I solgt alle sammen? Det har vi jo desværre ikke endnu, fordi det er jo op ad bakke og lidt halvsvært, når man skal prøve. Jeg vil jo budgettere med, at 75% i hvert fald af de anparter, der bliver solgt, det skal være til nye mennesker. Det er jo for at skabe nye mennesker til sporten, vi laver det her nede med Fynbohesten. Vi har jo en eller anden idé om, at alle de her, der render rundt på banerne, og sådan, og dem kan vi jo nemt sælge parter til, og vi har også hesteejer, vi kunne sælge parter til. Men de er her jo i forvejen, så det er jo for at finde helt nye folk, og derfor er det også svært. Men vi har solgt 100 parter nu og her. Og der kan vi sige, det har måske været det letteste, fordi det er jo dem, man sådan omgangskredser af, og familie og andet, som aldrig har været med. Men det bliver lidt op ad bakke med de sidste 100, men vi kæmper for det og tror på det. Så hvis du som ny ser gerne vil prøve at have en travhest, så prøv at skrive eller ring til René Kjær. Så har han jo behjælpelig med Fynbohesten. Ellers så har den en hjemmeside også, der hedder fynbohesten.dk. Der fik jeg også mere info at vide.
Men René, vi er jo kendt som dig som 3 gange Danmarks mester. Og rigtig berømt som kastdriver. Men du har en speciel kørestil i opløb nogle gange. Du ligger meget ned, og det spurgte jeg Jeppe Juhl om sidste afsnit. Er det aerodynamisk, eller er det bare din måde at køre på? Ja, så jeg er jo så heldig, at jeg ikke vejer så mange kilo endnu, så det er klart, havde man vejet noget mere, så var man røget bagover, når man laver det nummer der, men det er jo et eller andet form for, jeg tror, at altså, aerodynamisk, nej, det har jeg ikke nogen idé om, at jeg tænker. Jeg tænker, at det hele, altså, man har jo selvfølgelig en vis evne til at give det sidste i sig, når det opløber, og det er da heller ingen hemmelighed, jo mindre vindmodstand, og jo mere du kan skubbe sulkyen under hesten det sidste stykke vej, når det er, at det opløber tæt, så er der mange små, hvad skal vi sige, faktorer, der kan gøre, at du sidder næsten først på stregen. Og så som sagt, så har jeg jo stadigvæk min fysik til at kunne gøre det, og jeg tror på, at det kan give en lille smule den vej, hvis man arbejder med hesten hele vejen i mål. Men nu har vi spurgt de andre gæster, blandt andet Jim C. Nielsen, som hun kommer og skal dyste kvist med dig. Hvem er dit idol egentlig? Jamen idol, jeg har jo mange idoler, fordi jeg synes, at jeg har ikke noget sådan, jeg har ikke nogen speciel idol. Det synes jeg er svært at have inden for travsporten, fordi at der er, vi kan give så meget forskelligt alle sammen, om man er amatør, eller man er professionel, eller hvad man er. Og det er jo en helhedssport, det her. Så det er da klart, at jeg har da holdt ved, at jeg har taget meget ved lære af en mand som Biver igennem mine år, som jeg mener er en helhedsstøbt kusk, hvis vi tager det som kusk. Han er meget fair kørende, han får altid det bedste ud af hestene på en fornuftig måde, og så er han skide heldig. Og det kunne jo også være rart at få det lidt med, som året nu går, men skal jeg nævne en kusk, så mener jeg, at han er en helt støbt figur, i hvert fald i dansk travsport. Udlandsmæssigt og sådan noget er det svært at sætte navn på, der er rigtig mange dygtige kusker, og jeg synes Danmark faktisk også er blandt dem, der på verdensplan kan godt blære sig lidt af at være med. Men nu skal vi have en dys her lige om lidt mod Jimmy C. Nielsen, og det er den pokal, der du kan vinde. Nu ved jeg godt, det ikke er den største pokal, du har vundet, men du har vel fighterinstinkt i dig. Hvis ikke jeg havde det, så var jeg ikke med i den her sport. Jeg vil vinde, og jeg er en vinder, og jeg vil sige, jeg blev bedre derhjemme til at tabe i ludo og sådan noget der, men altså tabe i travløb, det er stadigvæk ikke blevet ret god til. Vi vil finde programmet her med at sige tusind tak for besøget, René. Selv tak. Hej og hjertelig velkommen til Hestesholdets første quizrunde. Vi har Jimmy C. Nielsen, og så har vi René Kær i studiet. Eventuelt måske Danmarks bedste amatørkusk, det har vi snakket om. Bob, ikke? Og så har vi blandt Danmarks bedste travkusk i hvert fald her også. Og I har fået reglerne at vide. Den der svarer først får et point. Vi har 10 spørgsmål. Den der kommer først op på 5 rigtige vinder denne flotte ilde. Fighterpokal, som I kalder den. Sådan vi håber, vi rammer i sølv. Jeg er glad, at jeg hænger i. Men de her, er I klar til, at vi kører det ud af? Ja. Nummer 1. Hvilket årstal havde Gordon Dahl 4 heste med i samme derby? Var det A. 2004, eller var det B. 2001? Det var 2004. Bang. Det er forkert. Jeg skyder på 2001. Ja. Ja. Men når man svarer, jeg vil også have sagt 4. Ja. Når man svarer forkert, så får modstanderen jo point. Jamen, sådan er det. Ja. Så 1-0 til René Kjær. Ja, ja. Skærmen er i orden. Spørgsmål nummer 2. Hvilken travtræner vandt den første udgave af DM for travtrænere? Var det A. Johnny Jørgensen, eller var det B. Jørgen Laursen? René? Det var Johnny Jørgensen. Rigtigt. Det er ikke godt, Jimmy. 2-0. Ja, sådan er det. Spørgsmål nummer 3. Hvem vandt Ben Svendsen Derby med i 2003? Var det A. Golden Radio, eller var det B. Goodguy.dk? Det var Goodguy.dk. Golden Radio, det var Paul Jørgensen. Ja, han vandt ikke Derby. Nej. Spørgsmål nummer 4. Hvem blev verdensmester i 2009 for travtrænere? Var det A. Biver Jørgensen? Det var Biver Jørgensen. Det er snyd. Han tager hånden op, inden vi er færdige. Jeg skulle lige være med igen her. Ja. Vi må vist hellere sige reglerne rigtigt. Først tak hånden op, når spørgsmålet er stille. Men
Ja, 2-2. Det er fint. Vi må have lidt spænding her. Ja. Spørgsmål nummer 5. Hvilken kusk slog Tarok med Jørgen Laursen i Aalborg foran et af de største tilskuertal på banen? Var det A. Troels Buch, eller var det B. Peter Bratholm? René? Peter Bratholm. Det er rigtigt. Hvad hed hesten? Ja, det, den sidder lige på tungen. Den hed, det var en hoppe. Aalborgs bedste hoppe. Den var ikke ret stor. Nej, den var nemlig ikke. Nej, jeg kan ikke huske det. Verona død. Ja, rigtigt. Verona død. Vi kører videre. 3-2 til René Kjær, Jimmy. Ja, prøv at svare egne spørgsmål. Der er mange spørgsmål endnu. Ja. Spørgsmål nummer 6. Hvilken hest vandt 4-års Grand Prix i 2006? Var det A. Casio Roland, eller var det B. Kaiser Flamingo? René? Casio Roland. Og hvem kørte den? Det gjorde René Kjær. Det er rigtigt. Jeg kunne bare ikke lige huske, hvad det var. Jeg skulle lige se, hvor lang tid om den der. Så står der 4-2. Det her kan være det afgørende spørgsmål, kære Jimmy C. Nielsen. Ja. Du sagde, at du vandt 2 travløb i dag. Det bliver vist ikke det her løb. Nej. Men det er også vigtigt, at det er ude på banen. Der er lidt mønt derude. Ja, det er der. Spørgsmål nummer 7. Gordon Dahl havde 3 heste med i Dansk Travkriteriet i 2000. Hvem vandt? Var det A. Esterald Sunset, eller var det B. Eddie Skov? René? Det var Esterald Sunset. Ja, det var. Det er forkert. Med Flemming Jensen. Det var Eddie Skov. Det var Eddie Skov. Esterald Sunset vandt Derby. Det var Derby, ja. Rigtigt. Så står der 4-3. Sådan. Ikke pas, du skal have hjælp til at vinde. Nej, men jeg hjælper jo ham den allerførste. Ja, vi skal da. Vi hjælper hinanden, så det er det travsport, jo. Nu står vi herude på Aalborg Vedløbbanen, og her kommer et spørgsmål, som kan godt være lidt svært. Hvilket årstal åbnede den nye bane i Aalborg? A. 2006, eller var det B. 2007? Hmm. Det kan være det afgørende, René. Du kan vinde. Hvem tør at sætte? Jeg mener, det var året før... Ja, jeg tør godt sats. Yes. 2007. Det er forkert. Ja. Så står der 4-4 før. Ja, spørgsmål. Jeg er jo blank på den der. Det var jeg også lidt. Jeg tog det bare, som det var året før ved Golden Radio. Så det var... Ja, mig. Fint. Hvilken amatørkusk... Og nu skal I høre godt efter. Det kan være det afgørende spørgsmål. Ja. Hvilken amatørkusk er kendt for sin lange sejrsgestus? Er det A. Mads Jorsvald, eller er det B. Jimmy C. Nielsen? Det er da for nemt, den der. Den lå lige så meget. Jeg håber, der er et spørgsmål til, så du er endnu opgjort. Det var så meget, jo. Jeg ville have sagt Sune Hansen, hvis han havde. Ja. Men vi nåede en ny spørgsmål, kære René Kjær. Ja. Du vandt ikke det, der løb mod en amatør. Nej. Så stort tillykke til det, Jimmy. Mange tak. Det har ham vel ondt. Det har ham vel ondt. Jeg synes, det er en pæn pokal. Ja. Med heste på heroppe også. Og det sjove er faktisk lidt, at Tina har lige, vi har lige haft oprydning hjemme, og der er alle pokalerne blevet sat i et nyt skab, så der havde faktisk været plads til den. Det, men, så skal jeg hjem og have lavet det. Ja, det er den første, jeg får. Nå, nej, dog ikke. Men, men vi vil sige tusind tak til, fordi I så med i vores første udgave af quizprogrammet i Hesteholdet. Og tak til dig, Jimmy, og tak til dig, René. Så tak. Ja.